Emanuel er opført for over 100 år siden, og der er ikke gjort noget ved murværket siden opførelsestidspunktet, og det er nødvendigt nu. Vi har specielt på den vestlige og nordvestlige side buer, som er udvasket, og det kan medføre frostskade i vores sten. Vi har jo flere steder, hvor stenene er frostskadet, som vi skal have skiftet. Det er meningen, vi vil krasse alle fugerne ud og fuge på ny hele vejen rundt om huset. Vi planlægger også og gerne vil have udskiftet taget. Taget ser umiddelbart fint ud. Vi er dog nødt til at skal have taget ned, for at vi kan få udskiftet rendejern og så videre til vores tagsten. Taget er også monteret med søm, og med tiden ruster tingene væk. Og derfor er det fornuftigt at skifte taget nu, hvor vi alligevel har stillads og så videre op, så man kun har den udgift én gang. Mange steder på bygningen er der kabler, som vi vil have fjernet. Det er ikke så slemt på den her side, på de andre sider er det værre. Vi har mange søm, der er sat på hist og pist. Dem skal vi have fjernet, sådan at vi får en helt ren facade. Ligeledes skal vi have skiftet alle tagneløb, tagrender, de er gennemtaget. Man kan ligesom se, hvordan det løber ud af den.